Mit navn er Oliver. Jeg er stand-up-komiker, og så er jeg i karantæne. Det er nu dag 20 i karantænen, og jeg må sgu sige, jeg synes egentlig, det går meget godt her. Jeg har masser at tage mig til, og ja, jeg bevarer min forstand. Så i det store hele, så må jeg egentlig sige, det går sgu ret godt her. Ja. Hold afstand! For det meste. Det er familie, simpelthen. Nå. Så kan man altså få Word til at læse komplimenter op for ens. Det giver sådan en ret fed følelse, så kan man nærmest... Så er der nærmest en. Du er så lækker, Oliver. Stop dig selv. Nej, jeg mener, det er du den pæneste ejer, jeg nogensinde har. Har du haft andre ejere? Hvad fanden? Selvfølgelig har jeg haft en fortid, Oliver. Stop dig selv. Så begyndte jeg at eksperimentere lidt med at lave TikTok-videoer. Det har man set så mange andre komikere gøre. Hvis du godt, at du kan lave magi. Jeg må indrømme, der var ikke særlig mange, der så dem. Til gengæld var der mange søde, der kommenterede alt muligt med okay boomer og unge udtryk, for man er ja, sej, tror jeg. Pejsen. Ej, så skal jeg fandme at sidde i karantæne i længere tid for at se det pis. Ej, så hellere lidt mere gullig gris. Det er virkelig rart at kunne sidde med dig lidt her og hygge. Jeg håber, du synes det samme. Du smiler som altid i hvert fald. Gider du måske godt at gøre noget, i stedet for bare at sidde og glo med dit dumme smil hele tiden, mand? Det skal gøres rent. Hvad fanden er Ole egentlig? Ole? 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 Hvor fanden er Ole? Ole, har du gemt dig herinde? Ole? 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 Han er sikkert på lappen på grund af det med ringgangen. Ole? Sidder du herude på gangen? Er det på grund af det med ringgangen? Du skal selvfølgelig ikke gøre rent. Det klarer jeg. Kom du med, Ole? For helvede, altså. Det er da for dumt, det her. Så ikke en dum dag, vi også har haft os to, var Ole? Ved du hvad? Vi ser sgu lidt film sammen her til aften. Så slår vi en streg over det, ikke? Kender du pejsen?